Jeg hedder Michael Sommer, jeg er direktør i Dansk Administrationscenter. Vi holder til her i Aarhus. Vi har opgaver i hele landet. Vi administrerer ca. 3200 enheder. Jeg har 11 medarbejdere. Vi er ikke landets største, men vi mener selv, at vi er nogle af de bedste. Vi adskiller os fra mange andre administratorer ved, at vi har advokat, det er mig, og også en ingeniør inde i huset. Så der skal lidt mere til, før vi går ud og belaster vores kunder med eksterne rådgivere. Vi tilbyder det hele, men det, som egentlig også adskiller os, det er, at vi har interne kunder. Altså vores ejere ejer ejendommen og deltager ihærdigt i den måde, vi udvikler vores kompetencer på. Vi arbejder med lean, og vi arbejder ihærdigt på hele tiden at blive løbende bedre til små og store ting. Det var de 20 sekunder, tror jeg, om os. Og så vil jeg kaste mig over mit stof. Også mit indlæg her kommer til at rumme stof, som mange af jer kender til i forvejen. Og også noget stof og nogle ting, som I har hørt sige allerede en gang i dag. Jeg er helt sikker på, at det er vigtige ting, og mange af dem tåler egentlig godt en gentagelse. Man kan jo starte med at spørge, hvorfor skal man egentlig interessere sig for driften af en ejendom? Er det ikke det, man giver for ejendommen, og det man til syvende og sidst kan sælge den for, det hele i virkeligheden går ud på? Det er min erfaring, at der er rigtig meget at hente ved at interessere sig for driften. En ejendom, der er købt med et afkast på 5%, der er det jo sådan, at hver gang man kan forbedre driften med 50.000 kroner, jamen så er ejendommen i princippet 1 million mere værd. Og de penge kan jo hentes på mange måder. De kan hentes i form af en højere lejeindtægt, i form af lavere driftsudgifter, lavere vedligeholdelsesudgifter eller lavere finansielle udgifter. Det er alt sammen noget, det kan betale sig at bruge kræfter på. Jeg skal lige sige, at det her det er mine emner. Driften, køb af ejendommen, due diligence, det har vi allerede snakket lidt om. Jeg vil sige lidt om, hvad vi gør, hvad man skal gøre, når ejendommen overtages. Jeg vil sige lidt om det første år i drift, om den videre drift, og så vil jeg slutte med et par gode råd. Ja, jeg har været lidt i gang med det her. Selv små beløb kan betyde meget for ejendommens værdi. Men andre grunde til at beskæftige sig med driften er også, at der er vigtige point at hente, hvis man interesserer sig lidt for ejendommens liv og levende hele tiden. Det er jo tosset, hvis der står ledige lejemål. Og det at nedbringe tomgangsprocenten i en ejendom er en meget vigtig pointe og et meget vigtigt fokusområde i den daglige drift af en ejendom. Det koster det hvide, at lejemål står tomme. Faktisk er det sådan, at en gang imellem kan man købe ejendommen, hvor ledige lejemål er sat til værdien 0, for de er ikke ret meget værd i den stand. Så er der penge at hente, hvis man kan leje dem ud, når man har købt ejendommen. Det kan betale sig at interessere sig for at optimere lejeindtægterne. Ting kan jo hedde mange forskellige ting, og nu har jeg valgt det her at optimere lejeindtægter. Man kan også sige, at det drejer sig om at presse de sidste kroner ud af lejerne, sådan er der også nogen, der udtrykker det. Men nu har jeg valgt det noget pænere udtryk her. Og der er virkelig meget at hente i at have fokus på lejeindtægterne. Reducere driftsudgifterne er en vigtig ting, vedligeholdelsesudgifterne, og reducere de finansielle udgifter. Ja, før købet, John nævnte også før det, vi kalder due diligence. Det kan være svært at udtale, det er udenlandsk, men pointen er i virkeligheden, at det er vigtigt, før man køber en ejendom, at være meget opmærksom på, hvad er det egentlig for en vare, man køber. Vi kender det alle sammen, når vi går ned og køber en skjorte eller noget andet i butikken. Vi synes, den ser pæn ud. Når vi kommer hjem, så finder vi ud af, at der mangler en brystlomme, og flippen er forkert, og så er den syet ind i livet, og det er vi nogen, der ikke har det så godt med. Og alle de der ting er noget, man gerne vil undgå, når man køber en ejendom. Man vil gerne have styr på, at tingene er i orden, inden man skrider til at sætte sin underskrift på købsaftalen. Det, man interesserer sig for i den fase, det er, og det er det allervigtigste, og næsten også det allersværeste, er alt materiale til stede. Det er det sjældent.
I skulle bare vide, altså vi har i min del af verden, vores ejere har købt mange ejendomme de sidste par år, og vi har overtaget mange ejendomme i administration andre steder fra. Det er reglen snarere end undtagelsen, at der mangler både det ene og det andet. Der mangler lejekontrakter, der mangler varslinger, der mangler gamle varmeregnskaber, der mangler ikke mindst bilag for de forbedringer, man har gået og foretaget, og det burde og kunne måske have været overskriften på det, jeg siger her i dag: gem bilag. Tro aldrig på, at bilag må kasseres efter 5 år, sådan som jeres revisorer siger. Gem alting, det kan betale sig, og især når det drejer sig om moderniseringer af lejemål i ejendommen, så skal de opbevares til evig tid. Det er de ikke, når man køber en ejendom. De er der typisk ikke, men man skal lede efter dem. Og nogle gange kan man også godt finde dem. Så skal man jo interessere sig for, om der er verserende sager. Køber man en ejendom med sager, der er i gang, huslejenævnssager, boligretsager, det kan blive rigtig dyrt, hvis man ikke har været opmærksom på, at der er sådan nogen i gang, og ikke har kalkuleret med den risiko, der kan være for, at de ender med en lejenedsættelse. Eller måske lige så slemt med en tilbagebetaling til lejerne af et beløb. For det er jo, som John sagde før, sådan, at lejerne yder en beskyttelse over for den til enhver tid værende ejer af en ejendom. Når I har købt en ejendom, jamen så hæfter I også for fortidens synder, kun begrænset af forældelseslovgivningen. Er der verserende sager, men også er der nogle uafklarede klager fra nogle lejere. Har lejerne klaget over et eller andet, som man bare ikke er nået at komme videre med, men som også kan blive rigtig dyrt, når det bliver til en sag på et eller andet tidspunkt. Man skal interessere sig lidt for, om sælger og tidligere administrator har gjort, hvad de skulle i henseende til Grundejernes Investeringsfond. Det er sådan, som det blev nævnt før, at man i mange ejendomme skal indbetale nogle penge, og det skal aflægges regnskab en gang om året, og det er noget rod, hvis ikke det er gjort. Det kan blive meget dyrt og meget besværligt at skulle til at retablere den slags, når man har overtaget en ejendom, som man ikke har indsigt i bagud i tiden. Man skal selvfølgelig også lige kigge efter, hvad er saldoen på vedligeholdelseskontiene. Måske lidt overraskende for nogle af jer, men det er rigtig, rigtig godt at overtage en ejendom med et negativt indestående på den konto, som man skal binde i Grundejernes Investeringsfond. Fordi det kan man nemlig gå og modregne i, forhåbentlig i rigtig mange år, og derfor slippe for at skulle indbetale til Grundejernes Investeringsfond. Det kan godt betale sig. Man skal også lige interessere sig for, om der er udarbejdet forbrugsregnskaber. Det er sådan, at der er nogle meget snævre frister for at udarbejde forbrugsregnskaber, så mange måneder efter et forbrugsårs udløb, og så mange måneder efter, at man har fået det materiale, man skal bruge. Og udarbejder man så ikke sit forbrugsregnskab, altså vand eller varme, og sender det ud til lejerne inden for de frister, så fortaber man som udlejer retten til at opkræve de ekstra beløb, som lejerne måske skulle have betalt. Og det er sådan noget, der kan smutte i en situation, hvor en, og det er selvfølgelig ikke jer, men en anden har besluttet sig til at sætte en ejendom til salg, jamen så mister man måske lige fornemmelsen for, var der ikke et varmeregnskab, der skulle udarbejdes, og pludselig står I der med en nykøbt ejendom, hvor fristerne er sprunget, og så er der altså i princippet jer. Hvis ikke I er meget dygtige, så er det jer, der kommer til at betale de her penge tilbage til lejerne, og mister retten til at opkræve det, der måske skulle have været opkrævet. Det kan nogle gange tages med over refusionsopgørelsen, men det er en vigtig ting, at det ikke smutter i en handelssituation. Så er det selvfølgelig også vigtigt at interessere sig for driftsregnskaber for erhverv. Det kender I også til, at nogle erhvervslejere betaler leje på den måde, at de betaler en nettoleje, som er forretningsdelen, og så betaler de derudover alle driftsudgifterne. Så nogle driftsregnskaber skal også udarbejdes, og det har man også nogle gange nogle frister til, og kan ske, hvis det er aftalt, og fortaber retten til at efteropkræve. Det er også vigtigt, at I fra sælger i den sammenhæng får at vide, hvad er der brugt af penge, hvad er der brugt af udgifter, for det kan jo være, at det er jer, der skal udarbejde driftsregnskabet til lejerne for en periode, hvor I faktisk ikke har ejet ejendom. Endelig, men absolut ikke mindst,
så er det selvfølgelig vældig interessant at finde ud af, om ejendommens leje er lovlig. Og det er sådan noget, jeg godt kunne bruge resten af eftermiddagen, og måske resten af ugen på at snakke om, og det tror jeg også John kunne. Hvad er lovlig leje, og hvor meget skal vi egentlig interessere os for det? Det er jo ikke sådan, at hvis vi i huset køber en ejendom, eller tager den i administration, og konstaterer, at lejen ikke er lovlig, eller måske ikke er helt lovlig, fordi det er jo noget, der kan gradbøjes. Det er jo ikke sådan, at vi farer hen og nedsætter lejen. Men der ligger en tikkende bombe i en leje, som ikke kan dokumenteres, eller hvis lovlighed er tvivlsom. Der kan ligge en risiko for, at den bliver nedsat på et eller andet tidspunkt, og det er en risiko, man skal kalkulere med. Det kan godt være, at man vil købe ejendommen alligevel. Det kan godt være, at det aldrig bliver aktuelt, at lejerne aldrig kommer i den situation, at de beder om at få lejen nedsat, men man skal da vide, at risikoen er der. Det kan også være et problem, hvis en ejendom er byfornyet. Det hørte vi lidt tidligere, at der kan være tilknyttet deklaration om, at det skal være omkostningsbestemt leje, og det har man måske bare skøjlet derhen over. Jeg har her forleden dag fået til opgave at regne omkostningsbestemt leje på nogle ejendomme, som tilhører en kommune, for det ikke skal være løgn, og som er byfornyet af denne kommune for 20 år siden. Der er ikke reguleret leje i 20 år. Hverken omkostningsbestemt eller støtteaftrapning eller noget som helst. Så det skulle vi gerne til at se lidt på nu. Jeg frygter derfor lovligheden af den leje, de har opkrævet. Nu tror jeg nu nok, det ender med at være omvendt. De har nok krævet alt for lidt. Så der kan også ligge et potentiale i det. Ja, vi skal snakke lidt om selve overtagelsen. Hjemme hos mig er det sådan, at det, der interesserer os, når vi overtager en ejendom i administration eller købes en ejendom, det er, at vi skal sådan set bare vide, hvad er ejendommens bankkonto, og så skal vi have nogle lejerlister frem. Nogle lister, hvor der står, hvad hedder lejerne, hvor bor de henne, og hvad skal de betale. Og det interessante er selvfølgelig, hvad skal de betale i den måned, vi kommer til. Hvis der ligger nogle varslinger, som træder i kraft den måned, så er det selvfølgelig det, man skal interessere sig for, og ikke det, de betalte i sidste måned. Hvis vi har de to oplysninger, banken og lejerne, så kan vi i princippet begynde at drive en ejendom. Så kan vi oprette det, der skal til, nemlig en bankkonto, hvor pengene kan suges ind på, og hvor vi kan afholde udgifter fra, og man kan begynde at opkræve leje. Så kan man altid komme til resten. Og resten, det er for eksempel, at man jo på et tidspunkt i hvert fald skal have bogført ind i sit system, hvad der er af primoposter, som vi kalder det, der knytter sig til lejerne. Hvad har de betalt i depositum, som de skal have tilbage, når de flytter, eller som i hvert fald skal godskrives dem i en flytteopgørelse? Hvad har de betalt forud af leje? Hvad ligger der egentlig af indbetalinger i indeværende forbrugsår på varme og vand? For det er jo penge, de skal godskrives, når man på et eller andet tidspunkt skal udarbejde et forbrugsregnskab. Og det er jo jeres pligt, når I er nye ejere af en ejendom, at udarbejde det næste forbrugsregnskab for vand og varme. Det er altså oplysninger, som det er vigtigt at få, og det er vigtigt at få dem bogført ind i sit system, så man har styr på den slags ting. Ikke fra dag 1, men så tidligt, så man kan begynde at forholde sig til det i driften. Man kan jo sådan set ikke lave en flytteopgørelse til en fraflyttende lejer, før end man har de tal, som man er i